Velkommen til Sportsmagasinet her på Sydfyn TV. Jeg har inviteret en tidligere elitehåndboldspiller i studiet, som har haft blandt andet stor succes i GOG og i Aalborg Håndboldklub. Det er Mark Strandgaard. Velkommen til. Tak. Og du er jo stadigvæk bosiddende i det sydfynske, så det er måske også de kommende år, at du er her på Sydfyn. Det håber jeg. Jeg regner i hvert fald med, at min familie og jeg, vi skal være her i mange år. Det er jo grunden til, at vi flyttede hertil, selvom vi ikke er oprindelige fynboer. Så synes vi, at Sydfyn det er skønt og glad for at være kommet hertil. Ja. Du har jo haft en lang karriere, jeg skal lige høre dig. Gør du comeback på et tidspunkt? Du er 34 år, så du har jo måske et par år endnu. Jamen, jeg har masser af år, men jeg har også besluttet mig for, at den aktive karriere, det ligesom var et overstået kapitel. I hvert fald i forhold til at skulle spille i Danmark. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg søgte jo en mulighed for at komme ud og spille i udlandet her i mit karrieres efterår. Men som det er lige nu, så er det ikke noget, jeg aktivt skal søge og skal spille håndbold igen. Det befinder mig rigtig godt, at jeg er trådt lidt på den anden side af stregerne og har ro på. Men man skal aldrig sige aldrig. Hvor startede det hele med dit håndboldliv? Ja, det startede jo egentlig i Slagelse, hvor jeg som fire eller fem år blev sendt til håndbold af min far. Min far, han er tidligere håndboldtræner og tidligere sportschef i blandt andet Slagelse håndboldklub. Så jeg tror et eller andet sted, det var hans ønske om, at jeg skulle til håndbold, frem for min mors ønske om at måske sende mig til dans, som var hendes verden. Men som sagt, så fra 4-5 års alderen, så var det der, det lige startede. Du har været en meget, meget dygtig ligaspiller og spillet rigtig mange gode kampe. Var du talent lige fra, du var lille? Det vil jeg ikke sige, jeg var. Og hvis du spørger sådan dem, der måske kender mig fra min barndoms- og ungdomstid, så vil de nok heller ikke sige, at jeg var specielt dygtig. Var heller ikke specielt stor. Meget klein. Men jeg tror, det er jo noget, som med årene har udviklet sig. Og har egentlig bare bygget på, som tiden den er gået. Så aldrig på noget udvalgte landshold eller noget? Nej, det har jeg ikke været. Jeg har haft en enkelt sæson, som det hedder, hvad hedder det, U18-spiller dengang, hvor jeg var med på det, der i dag hedder talenttræning. Sådan perifært var ind og ud af systemet, men lige ind og snuse til det en gang imellem, og gav rigtig meget, men ikke noget, jeg sådan fast har været en del af. Nej. Du kom på ordskolerne på et tidspunkt, og det var vel også derigennem, at du ligesom fik endnu mere håndbold ind i dit liv, og så også fik kendskab til GOG. Ja, absolut. Altså, det var jo ligesom det, i hvert fald for mit vedkommende, hvor man lærte ikke at være professionel, men man lærte, at der blev stillet krav til en, og hvis man ville tage det næste skridt videre, så hoppede man ligesom med på toget, og så accepterede man de krav, der blev stillet. Så der lærte man jo en masse ting omkring det at styrketræne, kost, hvordan er det, vi egentlig vil træne håndbold, hvordan kan du selv træne for at blive dygtig, og hallen var jo altid åben, så hvis man vil noget mere, så kunne man altid gå op og spille op i hallen. Så jeg skylder jo helt sikkert skolerne i Åre en stor tak for de rammer, de ligesom lagde for en, fordi det var et sted, der ligesom i hvert fald sådan kickstartede mit mindset til, at jeg ville spille håndbold for mere end bare for sjov. Og du lægger vel også for med at spille i GOG? Ja, altså så havde jeg også nogle gode ungdomsår i GOG, og ja, generelt tiden på Åre og i GOG som ungdomsspiller var fantastisk. Det er jo der, jeg har alle de venskaber, jeg har i dag. Mange af de venner, som var med til mit bryllup, er jo nogen, jeg har mødt i min tid gennem efterskolen og i GOG som ungdomsspiller. Så det vil jo altid stå for en rigtig fed og en rigtig spændende tid for mig. Men du var en spiller på vej frem i GOG, derfor var jeg lidt overrasket over, at du valgte at spille i Team Syrårsøerne, der som forholdsvis unge seniorspiller. Hvorfor Team Syrårsøerne? Det var første divisionsklub. Ja, men altså, GOG var jo vel nok på sit højeste på det tidspunkt, jeg var ungdomsspiller i GOG, og var på vej ind som seniorspiller. Der spillede en spiller som Lasse Svan jo stadigvæk på holdet, og som ung vil man jo bare rigtig gerne spille rigtig meget, og jeg fik muligheden for at komme til Sydårsøerne sammen med den daværende assistenttræner Claus Hansen, for at komme ned og prøve mig af måske på fremmed jord, og også få spillet mere, end jeg måske ville have gjort i GOG, og set i bakspejlet, så var det jo helt sikkert den rigtige beslutning, men
der skal ikke have nogen tvivl om, at ligesom man ser med mange unge spillere, der kommer op og får ligadebut i en tidlig alder, så var det også min drøm, og det var også min ambition, og det var da også noget, jeg gerne ville have ønsket, der kunne ske for mig. Men at det så blev Team Sydersøerne, det fortryder absolut ikke. Og så tog du nordpå. Det var til Nordsjælland. Ja. Og det var vel der, du sådan for alvor fik din ligadebut? Jamen, det var det. Det var i Nordsjælland håndbold, som var trænet af Henrik Kronborg, den danske assisterende landstræner. Og der havde vi et rigtig ungt og spændende hold, spillere som Nikolaj Markussen og Søren Westphal, Chris Jørgensen, som flere nok også genkender herfra fra hans tid i GOG. Mange spændende unge spillere spillede noget rigtig spændende håndbold, og som sagt, i Henrik havde vi en rigtig dygtig træner, så det var 2 år, der virkelig sådan lagde yderligere lag på det at være ligaspiller. Og så vendte du tilbage til GOG i 2010, efter du havde været på år i Nordsjælland. Lå det i kortene, at du skulle tilbage til GOG på et tidspunkt? Det ved jeg ikke, om det lå i kortene. Altså, man skal tænke på, da jeg spillede i Nordsjælland håndbold, der ender GOG jo med at gå konkurs. Så for mig på daværende tidspunkt var det jo slet ikke en overvejelse. Men der gik jo heller ikke lang tid før, at så fik jeg en opringning fra Thomas Brandt, som folk nok kender som Tændstik ude i GOG. Og han fortalte, at ham og Kasper Jørgensen og Hemming, de var i gang med at skulle samle stumperne fra det, der ligesom var brændt ud. Og ja, efter flere snakke, vi havde, og jeg kunne se, at nogle af dem, jeg kunne komme til at spille sammen med, det var også spillere, som jeg kendte fra min ungdomstid. Så den der romantiske historie om, at man kunne være med til at hjælpe en klub tilbage, som jeg synes havde givet mig utrolig meget. Det var ligesom, jeg følte, det skyldte jeg i hvert fald, og det passede bare godt ind på det tidspunkt, at det så blev GOG, trods det, at det var anden division. Og det var vel også dejligt at fornemme, at man var en del af en succes efter at have gået konkurs, komme fra anden division, og så ret hurtigt op og skulle spille ligahåndbold igen. Ja, succes er jo altid rar at være en del af, men jeg vil sige, at den succes, det var jo, altså, det var jo Kasper og Hemming og Thomas' store drive og store lyst til at få GOG genrejst, ikke? Og vi var jo bare nogle spillere med tilhørsforhold til GOG, som blev kaldt ind og sagde alle sammen ja tak til det, og det var jo en fed rejse, vi var på at gå fra at være et andet divisionshold, og så lige pludselig være tilbage efter 3 år i den bedste række, og skulle til at starte med at få GOG på Humberland-kortet igen. Det var spændende. Men selvom man startede i anden division og skulle over første division, inden man var i ligaen, så var det vel også en udviklingsproces for dig, både som spiller og som menneske i GOG? Ja, det var det. Altså, jeg var jo forholdsvis ung stadigvæk, synes jeg jo, da jeg vendte tilbage til GOG i 2010. Men jeg følte jo et eller andet sted, at kvæg jeg havde prøvet at spille i Sydersøerne, hvor vi var et bundhold og rykkede ned, kvæg at jeg havde haft 2 år i ligaen, så følte jeg jo så, at jeg kom med mere i bagagen, end da jeg forlod derfra. Og derfor så vendte jeg det også om til at sige, jamen, hvordan kan jeg så bruge den erfaring og måske være den type spiller i klubben, som jeg ikke kunne være for 4-5 år forinden, men det gav mig noget ansvar, at man ligesom havde et ansvar, ikke bare på egne skuldre, men man vidste også godt, at der var en masse mennesker, der arbejdede hårdt i kulissen, der ligesom forventede, at nu skulle vi ind og levere og præstere, og det pres, det gjorde bare en stærkere som håndboldspiller. Men det endte jo egentlig godt, for du nåede også med GOG at vinde en del medal i slutårene for dit vedkommende. Ja, altså jeg synes jo, at det GOG-hold, som man ser i dag, det var jo det, som man måske i hvert fald helt tilbage i 15 begyndte at kickstarte, ikke? Det var ligesom der, at den første bronzemedalje, den tækkede ind, og at det så var over KIF Kolding, det var ligesom et ekstra plus, ikke? At det affjende opgør, ikke? Hvor at man altid har skulle slås mod dem. Det var fedt at få det første medalje hjem til GOG efter en konkurs. Det kunne jeg mærke, det betød meget for mange mennesker. Så det var en bronzemedalje, der virkelig havde værdi? Ja, det kan man sige. Altså den for mange, tror jeg også for mig selv på daværende tidspunkt, så vægtes det jo lige så højt som måske en eventuel guldmedalje. Ja, man kunne i hvert fald mærke den der eufori og den der stemning, der var, at da vi ligesom kom tilbage til hallen, efter vi havde vundet kamp 2 i Kolding, ikke? Altså
der var jo folk, der stod klar på broerne med gokflag nedover, når vi kørte forbi, og der var fyrværkeri, der ankom til hallen, og masser af mennesker var samlet, ikke? Altså, det var den der gokfamilie, som mange kender, ikke? Den var samlet, og det var ligesom sådan et klimaks, der ligesom var på det tidspunkt, så... Det blev jo til et par bronzemedaljer, og du fik også en sølvmedalje med GOG. Er du set, når man kigger i bagspejlet, er du overrasket over, at det lykkedes GOG fra en konkurs og kunne komme så hurtigt frem tilbage i dansk tophåndbold? Altså, man kan altid være lidt overrasket, fordi at når jeg tænker tilbage og ligesom også har fået et indsigt i, hvor meget arbejde Kasper og Hemming lagde i det, og alle de sponsorer, som har været med på rejsen lige fra start, når man ved, hvor mange kræfter det koster, så bliver man ikke overrasket. Men man bliver altid overrasket, forstået på den måde, at det er jo ikke bare noget, der sker over nat. Det er jo et langt sejt træk, men at det ligesom fra 2010 og frem til 2017, hvor jeg stoppede, kunne lykkes at være et etableret top 4-hold, i hvert fald i de sidste 4 år, jeg var i klubben, og vi var i pokalfinalen 2 gange, og vi fik 2 bronzemedaljer. Det overrasker mig ikke, når jeg ved, hvilket arbejde, der var lagt i det. Ja. Nu nævner du, det var en rigtig vigtig kamp for jer at vinde over Kolding i den her bronzekamp, men du nåede jo også at få nogle gode oplevelser ude i Europa med GOG. Der har du vel også haft en god oplevelse? Ja, vi spiller jo vores første europæiske kamp med GOG efter konkursen, spiller vi nede i San Rafael i Sydfrankrig. Og der skal det jo lige siges til den historie, at San Rafael på daværende tidspunkt har jo ikke tabt en hjemmekamp i snart 2 år. Og det var jo i en tid også, hvor Paris havde bygget sig op som en stor mastodont. Men vi tog derned og havde masser af tro på tingene, ligesom vi kender det godt i dag. Det er unge spillere, der vil fremad i banen, og der er ikke nogen blokeringer på vejen. Okay. Så vi tog derned og vandt, og det var stort at være med til, at man ligesom også, nu ikke bare nationalt, men også internationalt, begyndte ligesom at sætte GOG-navnet fast igen, fordi det havde det jo været i mange år forinden. Der var GOG jo også synonym med europæisk tophåndbold. Ja. Så den kamp, det var ligesom sådan et kickstart til det, vi ser nu i dag, hvordan de bare præsterer. Det var også stort at være med til. Så forlader du GOG som topklub og går til en anden topklub, nemlig Aalborg Håndboldklub. Hvorfor fra GOG til Aalborg? Jamen, jeg tror egentlig, jeg stod ved sådan lidt en skillevej i forhold til min egen sådan karriere. Jamen, hvis jeg skal prøve noget nyt, så skal jeg enten til udlandet, eller også så skal jeg i hvert fald til en anden topklub i Danmark. Simpelthen prøve at se, hvordan jeg kunne måske opdage nogle nye sider af mig selv som håndboldspiller. Jeg følte ikke, at jeg var groet fast i GOG, men jeg kunne bare mærke, at da Aalborg ligesom ringede, og det gjorde de jo nærmest et år før vi fik skrevet under på kontrakten, der kunne jeg bare mærke, at de havde en enorm interesse i at få mig derop. Og det var egentlig også rart at blive og sådan føle sig sådan meget værdsat på den måde, at der var en anden topklub med store ambitioner, som kiggede ens vej. Og da jeg ligesom havde fået talt det hele igennem med familien derhjemme, der var vi klar på, at det var sundt for os at skulle prøve det. Og du har spillet en del år i GOG, og også spillet en del år i Aalborg Håndboldklub. Er det 2 vidt forskellige klubber? De er jo meget ens med hensyn til det 2 tophold. Ja, altså hvis man kigger på, at de begge 2 tophold har fået skrabet point sammen og spiller flot håndbold, så er de jo meget ens, men klubberne bliver drevet på 2 vidt forskellige måder. Altså, man kan sidestille sådan lidt, at GOG for mig er jo en professionel forening, hvor at Aalborg er en professionel virksomhed. Der er lidt andre ressourcer, der er lidt andre knapper, man kan trykke og skrue på op i Aalborg, hvor man i GOG er nødt til at holde det familiært, man er nødt til at holde det interne netværk, man er nødt til hele tiden at stå sammen skulder ved skulder, for ellers så vælter korthuset. Men det har man virkelig også været dygtig til i GOG, og det er jo det, der er ligesom en af grundstenene til, at succesen den er så stor, som den er lige nu. Ikke? Men der er bare noget i forhold til, hvordan man måske tager til kampe, hvordan man holder ind og forplejer sig, hvordan man rejser og så videre. Der er måske ressourcemæssigt en stor forskel på de 2 klubber. Og der er jo også forskel på at spille i en klub som Aalborg, en stor by i forhold til Gudmer-området, og så tilskuerkapacitet i Gigantium i Aalborg. Ja, det er klart. Altså, Aalborg, jeg synes jo også, at hvad kan man sige, tilskuerinteressen og stemningen i GOG er jo helt fantastisk og helt unik.
Men Aalborg kan man mærke, summer virkelig af håndbold. Og jeg tror også, det er nemt at opleve, når man bor i byen, man spiller i. For mange af dem, der spiller i GOG's vedkommende nu, og også for min egen vedkommende, så er man jo bosat i Odense. Og går ikke rundt så meget i Svendborg og i Gudme, og mærker måske ikke den sådan direkte over for fans, som man gjorde i Aalborg. Der var den stor, altså der kunne man møde nogen på gaden, som vidste, man havde fødselsdag, og sagde tillykke med fødselsdagen, og vil gerne hen og snakke om kampe osv. Det oplevede man ikke så meget i Odense, fordi at der var GOG-interessen måske ikke så stor. Men det må have været dejligt for dig, du har prøvet at spille i to forskellige topklubber. Jamen absolut. Altså, jeg vil ikke have været min tid i GOG foruden. Det gav noget, som jeg vil tage med mig videre nu, når jeg skal have mine børn igennem sådan foreningslivet. Altså det der med, at vi står op for hinanden, og alle hjælper til, høj som lav. Man er ikke mere værd, fordi man er en ligaspiller, end man er en U10-spiller. Det var altså gode værdier, som jeg helt sikkert vil tage med mig resten af livet. Men også at komme ind i Aalborg, hvor man mærker, hvordan det er, når man virkelig skal drive en professionel forretning. Altså, hvad er det for nogle knapper, der skal trykkes på? Hvad er det, man skal have med sig i sit mindset for at kunne lykkes med de her ting? Det er jo også guld værd at kunne tage med og ligesom mixe de her to ting. Ja. Og så resultaterne, du har været med til at også skabe til Aalborg, det har jo også været fantastisk. Tre DM-titler, du har været med til at vinde pokalturneringen Supercuppen. Så det er vel ekstremt tilfredsstillende. Ja, altså igen, så set i bagklogskabens lys, så fortryder jeg i hvert fald ikke, at jeg skiftede i sin tid, fordi alle de tre år, jeg var deroppe, det gav mig tre danske mesterskaber. Det gav mig noget pokalguld, Supercup vinder, og så det at kunne få lov til at spille Champions League, var jo også et kæmpestort mål for mig med at komme til Aalborg. Og jeg vidste jo, efter de snakke, jeg havde med direktøren Jan Larsen, hvad det var for et hold, han gerne ville have, så kunne jeg jo godt se, at det her hold kunne godt blive en faktor, ikke bare i Danmark, men også i Europa. Og så ligesom at slutte af i min sidste sæson op med, at vi spiller Champions League-finale, det var kæmpestort for mig. Ja, for I spillede jo fantastiske kampe der i kvartfinale og semifinale, og så finalen imod Champions League, mastodonterne fra Barcelona. Mm. Er det det højeste, du har opnået som tophåndboldspiller? Ja, det er det helt klart. Altså, for mit vedkommende, så blev det jo aldrig til landshold og slutrunder. Men til gengæld så som klubhold, og det er også at repræsentere et dansk klubhold i den fineste klubturnering, og så stå en dag i finalen, og som du siger, mod mastodonterne fra Barcelona. Det er jo sådan noget, man tænker på og drømmer om, når man er ung knægt, og man render rundt og spiller og leger lidt i hallen og opstiller nogle scenarier op i hovedet, så, ja. Så er det jo det, man tænker på, ikke? Men at det lykkes, og man med et dansk hold, som sagt, står der i finalen, det var en helt vild oplevelse at være med til. Hvordan har det været for dig at være Aalborg-spiller og skulle konkurrere i de her sidste tre sæsoner netop mod din gamle klub, GOG? Det første år var svært. Det var der ingen tvivl om. Det første år var svært. Jeg føler jo stadigvæk, at jeg er sådan gul i hjertet og føler stadigvæk et nært tilhold til klubben. Jeg har også mine drenge, der er begyndt at spille U6 ude i klubben nu, ikke? Så jeg har også lidt gang derude. Så det var rigtig svært, især det der med at skulle spille DM-finale, ikke? Hvor man så at sige slukker GOG's gulddrøm med et sekund igen og tvinger ud i en kamp 3. Og så heldigvis for mig selv og min klub i Aalborg, så var det også der løb med det, ikke? Men det var en meget blandet følelse og en svær følelse at være i det der med, at noget man havde kæmpet for i så mange år, netop at de skulle blive danske mester, at den drøm er man med til at slukke. Ikke? Det var svært at være i, men når det var lagt lidt på afstand, så det med, at man så selv blev dansk mester, det er jo også noget, man sådan egoistisk selv har stilet efter. Det overskyggede så alligevel det i sidste ende, men ja, det var en svær tid at dyste mod GOG. Ja. Men glædeligt, at de så trods alt var dem, vi dystede mod. Jeg ville hellere have dem med til finalen, end jeg ville have set, at de ikke klarede det til sidst. Ja. Du har været fløjspiller i mange år, og en meget, meget dygtig fløjspiller har scoret et hav af mål. Hvad skal der til for at være en god fløjspiller? Jeg tror, man skal være snarrådig for det første. Jeg tror, man skal være snarrådig og ture og tage nogle chancer. Det er ofte få chancer, man får i en kamp, når man står nede i hjørnet. Og man er også afhængig af, at man har nogle medspillere, der gider at give bolden en.
Ja. Så når man får chancerne, så tror jeg, man skal være snarrådig, og så tror jeg også, man skal være meget afslappet omkring, jamen, hvis jeg brænder, så har jeg brændt, og så må jeg lade være med at dvæle ved det, fordi det næste skud, det kan komme om 20 minutter, og så skal du altså være klar, så det går ikke, og man går og æver sig. Og så tror jeg også, man skal være et lille legebarn. Jeg tror, man skal synes, det er sjovt at lave lidt tekniske finurligheder med bolden, fordi det kræver situationerne også. Det kan være nogle spidse vinkler, man går fra, og hvis man ikke har sådan den leg og den glæde også, så kan det være nogle svære vinkler at score fra. Hvornår har du taget beslutningen om, nu skal der afsluttes, og der skal afsluttes der eller der? Jeg synes, som ofte, så har jeg en god idé om det op til kampen, kvæg at jeg har siddet og set noget video på nogle keepere fra tidligere opgør. Men igen, så er situationerne sine helt egne, så du kan risikere i et indhop at blive skubbet i hoften og miste noget balance og miste noget fart. Og så tror jeg, at det er lidt sådan igen, lejen og erfaring, der kombinerer, hvordan du vil afslutte. Det kan godt være, at du har planlagt, at nu skal jeg skyde mellem benene, men hvis det ikke længere er muligt, så må man jo lægge en skruebold udenom benene, hvis man kan nå det, ikke? Og det er sådan noget, der sker lidt per automatik, kvæg end man får spillet flere og flere kampe, tror jeg. Har du haft som fløjspiller sådan en målmand, du har haft lidt besvær med at passere, og omvendt nogen, du har været glad for at møde? Altså, så jeg tænker jo sådan en som Christoffer Laursen, som de fleste kender fra Skanderborgs håndbold. Han har bare altid haft en eller anden form for statur og udfald, der gør, at det har været svært at læse, hvad han egentlig ville gøre. Og svært for mig som skytte nok også at tænke, det ville være det sikre valg for mig at gøre det her. Men man anede ikke sådan helt, hvad det var, han havde besluttet sig for. Jeg tror, hvis du spørger mange af de andre fløjspillere i ligaen, så tror jeg også, de vil pege på ham og sige, at han er en svær størrelse. Omvendt så vil jeg sige, keeper, der sådan decideret er meget sådan høje og tunge og laver deres udfald tidligere, det er sådan guf for en fløjspiller. Der så åbner alle mulighederne selv. Ja. Mark Strandgaard, der er en ting, der undrer mig, når jeg tænker på dig, det er, at du har været en fremragende ligaspiller i rigtig mange år, både i GOG og i Aalborg, men du har aldrig været på landshold, aldrig været i udenlandsk håndbold. Hvorfor? Ja, det skal vi spørge de der landstrænere om. Men jeg tror, at svaret er kort og godt, at vi har igennem min tid som seniorspiller, der har vi haft to vanvittigt dygtige fløje. Ikke? Vi har haft Hans Lindberg, og vi har haft Lasse Svan, som jo har siddet som enerådige konger på de positioner der. Og når de så skulle have haft pause, så har der bare været nogle andre spillere, der måske har været dygtigere eller har været mere interessante at skulle se, hvordan passede de ind i landsholdsregi. Jeg kan også sige, måske har jeg heller ikke været dygtig nok. Hvad har du så lige det lille Jamen, det er svært at sige. Altså, det er jo med øjnene, som ser det. Så det er jo svært at sige, at jeg ikke har været dygtig nok. Det kan jo være, at måske min mindre fysik ikke har passet ind i landsholdet sådan internationale snit. Og har der så været bedre boldspillere end mig, så er de jo selvfølgelig blevet foretrukket før mig. Ja. Men for mit vedkommende er det også okay, at det heller ikke blev til landsholdet. Altså det har altid været en drengedrøm, men jeg har også for mange år siden accepteret, at det kom nok heller ikke til at ske, og pilen pegede nogle andre veje. Og så er jeg egentlig bare nyt og accepteret, man kan sige, den rolle og de succeser, der så har fulgt med klubholdene. Hvem har sådan betydet meget for dig, med hensyn til dit håndboldspil? Jamen altså, i forhold til at have nogle træner, der har påvirket mig, så er det jo klart, at sådan en som Claus Hansen, jeg nævnte tidligere, han var jo, han var jo grunden til, at jeg som ungdomsspiller sådan tog til GOG og skulle prøve mig af der i det miljø. Jeg mødte ham inden i forbindelse med det talenttræning, man kom ind i som ungdomsspiller. Og han skubbede ligesom godt på, at det var den vej, jeg skulle gå. Så sådan en træner som Henrik Kronborg, som jeg havde oppe i Nordsjælland, han var bare rigtig, rigtig dygtig til at tage de der unge spillere ind, og så bare være hård, men fair. Altså, der kan vi tale om en træner, der stiller krav, og han var sådan set ligeglad med, om man var 18, eller man var 34. Han forlangte noget af en, og der lærte man, at her der er det et godt tidspunkt at klappe hælene sammen, og her der er det et godt tidspunkt at følge med strømmen, og ikke ligesom være ung og udfarende og så videre. Så de to der, synes jeg virkelig sådan, har sat præget på, hvordan jeg gerne vil være som håndboldspiller fremadrettet.
og du har scoret et hav af mål igennem din karriere. Er der sådan en bestemt kamp, du virkelig kan huske, at du lige fik scoret det og det mål? Ja, altså jeg husker jo i tiden i GOG, der havde vi en pokal kvartfinal mod KIF Kolding København, som det hed dengang. Og der var vi jo rigtig meget underdogs, men vi får tvunget dem ud i ekstra spilletid. Og jeg husker, at i den første ekstra spilletid, der har jeg, tror jeg har sådan en kontra med 2 sekunder igen, hvor jeg 3 meter ude fra 3 meter bliver nødt til at afslutte. Og lykken vil så ske, at bolden den sidder lige oppe i krydset på Kasper Witt og får scoret. Og på en keeper som Kasper Witt, der er det jo sådan noget, det sker jo 1 ud af 1000 gange. Ikke? Men lige den kamp, der gik det bare op i en højere enhed, at det mål gik ind, og også at, som jeg husker det, at der også var flere scoringer til følge. Ja. Og du har også haft fantastisk mange andre sjove oplevelser. Kan du trække et par stykker frem, for eksempel fra din Aalborg-tid? Ja, altså i Aalborg, der vandt vi jo som sagt, og vi havde en klubejer, der hed Ejgil, som godt kunne lide at belønne os, når det var, vi vandt. Og han gav os en tur til Malaga. Mm-hmm. Han fortalte jo, at nu havde han jo lige købt et flyselskab, så han ville jo gerne flyve os til Malaga. Og han ejede sådan set også en racerbane nede i Malaga, ja. Så han ville også gerne invitere os ned, så vi kunne køre racerløb derned. Så vi fik lige sådan 3 dage nede i Malaga, fløjet ned og kørte vi kørte i Porsche og Ferrari og Corvette og Le Mans-biler. Bare fik lov til at køre race i 3 dage, og så fik vi rigtig sådan hygget os og blev belønnet for den guldmedalje, som vi fik. Og modsat kan man sige, jeg har også oplevet at være i klubben, hvor vi også måske har været presset, ikke? Og når man er presset i Aalborg, så får man det i hvert fald at vide af direktøren Jan Larsen. Og jeg husker faktisk, at vi spillede en Champions League kamp nede i Nantes, hvor at vi overhovedet ikke var til stede, og vi blev blæst ud, og der var nogle enkelte spillere, som måske havde udvist en negativ adfærd på banen, og det gør man ikke sådan helt ubemærket. Så da vi kommer ind i omklædningsrummet, der er der helt stille, indtil Jan han så bare begynder at kaste med flasker og råbe hen og gå hen til de spillere og tager fat i trøjen på dem og siger, at hvis de ikke snart tager sig sammen, så er de ikke alle pengene værd, og så kan man hurtigt blive shippet væk fra Aalborg. Ikke? Og, ja. og vi ved, at Jan han siger det, fordi han er så passioneret omkring med håndbold, ikke? Men jeg er glad for, at det ikke var mig, som var en af dem, han tog fat i, fordi når han bliver sur, så bliver han rigtig sur. Men det skal så også med, at han er altså også en rigtig blød mand indeni, så en halv time senere, så kommer han også med den største krammer og undskyldning, men han mener stadig det, han siger, men han undskylder også gerne bagefter. Ja. Mark Strandgaard, du afviste ikke, at du muligvis kan gøre et comeback på et eller andet tidspunkt, men det er ikke noget, du sådan går og tænker på i hverdagen. Men har det været svært for dig at komme væk fra rampelyset, tophåndbold, savne det her mediedækning, håndboldspil på topniveau, omklædningsrummet efter en sejr. Er det noget, du savner? Altså, jeg savner helt klart den der omklædningsrumstemning. Altså, det der med at være en del af en enhed, hvor vi alle sammen har besluttet os fra starten af sæsonen, at vi trækker alle sammen i den retning der. Og joke i en bus på vej til kamp, og sidde ude efter træning, og måske lige sidde og dele en øl, og hyggesnakke lidt. Altså, det sammenhold, det får man ikke andre steder. Og det er også derfor, jeg siger, at være, om du er professionel håndboldspiller eller fodboldspiller, eller hvor der er man inden for sport, hvis du er professionel, og du kan leve af det, så er det det bedste job, du kan få. Det er i hvert fald min mening. Så det var selvfølgelig svært lige at skulle gå væk fra det. Men det omkring det, et rampelys og mediedækning osv., det er ikke egentlig noget, man sådan går og tænker over, når man er i det. Og altså, og savne det? Nej, det gør man heller ikke. Altså jeg synes nu mere, det er hyggeligt nu faktisk at sidde på den anden side og så se de der kampe på skærmen og tage ud i hallen. Nu har jeg været til en del håndboldkamp faktisk nu efter jeg stoppede, ikke? At komme ud i hallen og så bare sidde og nyde en håndboldkamp. Det er faktisk ret skønt egentlig. Ja. Og nu har vi 1 minut tilbage af den her udsendelse. Som tidligere topspiller i GOG og topspiller i Aalborg Håndbold. Der er mange, der siger, at det er netop de 2 hold, der er favoritter til at skal blive danske mestre. Ja. Så skal jeg spørge dig, hvem bliver dansk mester i år? Fordi at Gisle han er blevet skadet desværre, så peger jeg på, at det bliver Aalborg Håndbold. Jeg tror, at når man når hen i juni måned, så er det bredden
i truppen, der kommer til at afgøre det. Det har været en lang sæson for begge hold, så jeg tror, at Aalborgs bredde desværre kommer til at tippe det over til deres skala. Men det er vel de to hold, der skal dyste om DM-titlen? Det er der ingen tvivl om. Det er det. Jeg kan ikke rigtig se andre klubber i Danmark lige p.t. skulle udfordre nogle af de hold. Mark Strandgaard, tusind tak, fordi du kom i studiet, og tillykke med en flot håndboldkarriere, du har haft. Tak.